Rigtig hjertelig velkommen til anden søndag i advent. Vi skal åbne nummer 2 pakke i jeres adventskalender. Jeg håber, at I har haft en rigtig god start den første uge i december, og har måske fået en lidt mere rolig start, end I ellers ville have fået. Måske har I haft brugt røgelse lidt mere, end I ellers ville gøre normalt. Måske har I renset huden. De er, som måske ikke synes, det var det dejligste at rense hud, og noget, der bare skulle overstås. Det kan være, at jeg finder ud af, at denne her måske har omvendt jer sådan, at det føles som en dejlig lille meditativ stund til sig selv, hvor man også lige får lov at mærke sig selv i en hektisk tid. Vi vil så gerne omvende alle til at synes, at renserutinen er det vigtigste i hele ens rutiner. Det er det vitterligt. Hvis der er ubalancer i din rutine et eller andet sted, så start lige med at kigge på dit renseprodukt, eller send os en besked, så skal vi gøre det for dig. Det er rigtig tit, at det egentlig kan klares med et twist her. Så jeg håber, at det her er blevet en rigtig god del af jeres hverdag. Vi skal åbne pakke nummer 2 i dag. Og inden vi gør det, så tænker jeg måske, de af jer, der har lyst, og måske har folk omkring sig, lige tage det her kort frem. Også fordi det kan være lidt symbolsk. Nogen kan sidde alene derhjemme og alligevel have brug for det her kort. Der er sådan en generation af kvinder, som jeg selv tilhører, der ikke har været særlig gode til at tage sig af sig selv. Vi har faktisk kunder i butikken, der kommer ned nogle gange, når vi siger, ved du hvad, du må faktisk gerne gøre noget godt for dig selv. Så var de nærmest tårer i øjnene, fordi at det er ikke noget, man sådan er opdraget til, eller har haft tid til, og man har sørget for, at børn er kommet videre, og arbejdet har kørt, og familie og alt muligt andet, og så har man måske glemt sig selv lidt i farten. Så derfor er jeg sådan super glad for alle jer, der har købt den her adventsboks hvert år til jer selv, og sætter pris på jer selv. Så det her kan være sådan en lille me-time reminder, man kan have brug for en gang imellem, for at fortælle sig selv, at det er faktisk helt i orden. Så den kunne I finde frem, hvis I har lyst til det. Det ville også være rigtig fint, hvis I fandt den her frem og tændte nummer 2 røgelse, så I kan få den der stemning. Man skal ikke kimse af dufte, og hvilken betydning de har for ens velvære. Det er faktisk lugtesansen den eneste sans, som vi ikke kan styre selv. Vi kan lukke munden og lade med smage, vi kan lukke øjnene, men lugtesansen kan vi ikke lugte for, og den går direkte op i hjernen og skaber minder os om ting. Du kender det, når du går forbi på gaden, og der er nogen, der kan dufte, ligesom din mormors køkken, eller en kæreste, man har haft, eller noget andet. Det skaber de her minder, og den måde, man bruger dufte på i dag, som er også parfumer faktisk, det er, at man egentlig går efter den stemning, man gerne vil have. Så hvis der er noget, man gerne vil være mere grounded, eller man gerne vil være mere airy, eller noget andet, så kan man så vælge duftnoter efter det. Jeg synes faktisk, det er ret spændende. Men starten med røgelsen, den anden snak, den kan vi tage en anden gang. Jeg håber også, at I har fået spist de her gummies hver dag, som både er godt for hud, hår og negle. Jeg kan faktisk se, der kommer mere hår, særligt her i siderne, når jeg spiser dem. Men allervigtigst, at man måske lige kan holde hjernen klar i en hektisk december, hvor der er rigtig meget, man skal huske på. Og så skal vi åbne pakken for i dag. Det er den her lille fine sag. Og man skal ikke kimse af, den er lille. Det gør den absolut ikke dårligere på nogen måde. Det der er med den her pakke, den indeholder noget glow og noget kulør på tilværelsen. Det plejer at være den pakke, vi kommer til sidst, altså den 4. pakke, fordi den indeholder noget, som man måske kan bruge til jul og nytår og sådan noget. Men vi har valgt at komme den allerede i 2'eren den her gang, fordi hvorfor skal der ikke være lidt ekstra kulør på tilværelsen i hverdagen? Det er jo ikke kun til fest og festivitas. Det ville jo være dejligt, hvis vi huskede det der med at lave lidt ekstra kulør i de der hverdage, som der jo er allerflest af. Jeg har snydt lidt, fordi det knidrede, synes jeg, så meget sidste søndag, at jeg sad og åbnede pakken, så jeg har faktisk åbnet den lidt på forhånd, så jeg kan vise jer, hvad der er i, uden det knidrer og kratrer alt for meget. Der er 5 fine sager, faktisk 6-7 fine sager nede i den her, og nogle af dem tænker du, hvad skal jeg måske med det? Det får du at vide lige nu, fordi en af de allerbedste ting, der overhovedet er i den her pakke, det er den her, men det kommer vi tilbage til. Det er et hemmeligt trick, som jeg synes, alle burde kende til deres skønhedsrutiner. Men først så, for at få glød i huden, så kræver det jo altid, at ens basis er i orden. Og hvis der er noget, der giver en smuk base, så er det denne her særlige ting.
Det er en helt blå maske. Du bliver helt blå i ansigtet, så derfor er det faktisk rigtig smart at have det her kort på døren, så der ikke kommer for mange ind ad døren. Det er Amlis ubetinget bedste maske. De af jer, der sådan har fulgt med i længere tid i videoer og generelt, hvad vi lægger op rundt omkring, ved jeg, har en kæmpe forkærlighed for Amlis Farm, der ligger i East Sussex uden for London. Det er et af mine yndlingssteder at være. Jeg sådan grounder fuldstændig, når jeg er der. Der dufter, og der er frisk luft, man kan gå ture, katten går med, når man går en tur, og der er bare helt fantastisk. Og det er som om, de har grebet hele den følelse af farmen ned i den her maske. Den er helt vildt fin. Og da jeg var derovre sidst, der fik jeg sådan deres nye Reawaken Facial hed det, der ligesom vækkede alle sanser og huden. Og hovedproduktet til det var den her maske, så den vil jeg virkelig, virkelig gerne give videre til jer, så I kan få den oplevelse. Så hvis du nu lukker øjnene, når du tager den på, så får man nærmest følelsen af, at man er over på deres sådan store eng og går en tur. Men det, der er det allervigtigste, det er, normalt så tager man jo en maske med fingrene og smør på. Og det er også rigtig fint. Den virker jo lige godt for det. Men hele spa-følelsen og hele følelsen af at gøre noget godt for sig selv og lave en spa-tid derhjemme, det er den her maskepensel. Så jeg vil foreslå, at du bruger den til alle dine masker fremover. Du simpelthen bruger den, og så pensler du masken på. Det er helt meditativt, helt dejligt, og en maskepensel koster ikke særlig meget, men den er altså vidunderlig, synes jeg. Det er sådan helt uundværligt, når man først har prøvet det, fordi det er som om, du er på spa, når du bruger den. Så på med maskepenslen og på med den her maske. Nu skal jeg undlade at sidde og gøre mig selv helt blå og sådan blåsort i hovedet, når jeg tager den på. Den har alle de der gode reawakening, regenererende ingredienser i, som du rigtig gerne vil have til din hud. Der er altså flere gange i den her. Du skal ikke bruge den hele på en gang, så du kan bruge den hver uge, måske en gang om ugen her i december herfra. Lad den sidde et kvarters tid, eller længere tid, en halv time. Jeg lader den gerne sidde en halv time på huden, inden at du tager den af med en klud med lunken vand. Hvis jeg skal noget, og kommer lige hjem og har kort tid, og skal ud og trænger lige til ikke at ligne en hængkat, så er det sådan en helt fantastisk sådan en pick-me-up maske, hvis du lige lader den sidde et kvarter. Og det jeg så også rigtig tit bruger den til, det er, hvis man vågner lidt træt om øjnene nogle gange, om morgenen, så tager jeg lige den her, og så lige et lille swirp under hvert øje, og lige går rundt med det lidt, så køler det og toner, og så føler jeg faktisk, at jeg ser en lille smule frisk ud bagefter. Så det her er sådan et spa-ritual. Husk at snuse ind, fordi den dufter fantastisk. Mærk følelsen af den der, og så bare nyd følelsen af en lille bitte hjemmespa til dig selv. Når du er færdig med det, så får du også noget andet, en glødgiver, Rosehip Serum. Det er sådan en kæmpe bestseller for os, den her Balm Balm Little Miracle Rosehip Serum. Jeg fandt Balm Balm, da jeg var gravid med min søn. Han er 14 nu, og dengang var der faktisk ikke så mange gode serier, der både var rene, men også ligesom performede og gjorde noget godt for huden. Og der fandt jeg Balm Balm, og det har sådan ligesom holdt ved siden, og det er helt klart kæmpe bestseller hos os, fordi du får utrolig meget for pengene. Det er en absolut rimelig serie, i prismæssigt. De håndlaver det til os direkte, når vi bestiller, og du får bare rigtig meget for pengene. Så dem, der ikke har prøvet den her allerede, så er det sådan en fin lille daglig glødgiver. Rosehip er jo hybenrose, sådan en kendt ingrediens netop til at give glød til huden, og alle kan bruge den. Så på med den, og det er også fantastisk lille bitte flaske her, hvis du skal på juleferie eller på anden måde har brug for at rejse lidt rundt med dine ting, så er den super god til det. Men ikke nok med det. Traditionen tro, så er der jo også noget fra Cure Bazaar i vores adventspakker. Og den her gang har vi simpelthen snedet deres jule limited edition Rouge Illusion ud af dem, som er sådan limited og kun fås her og nu. Den er simpelthen så fin. Der er jo ikke noget som rød i julen. Ikke sådan julerød, men sådan afarter af rød, som er sådan super moderne lige nu. Du ved, at man finder en rød, der har et lille touch af noget andet. Og den her, den har sådan en lille touch af sådan noget shimmer på sådan voksenmåden. Ikke glimmer, glitter børnemåden, men med den der sådan lidt chique, franske voksenmåde shimmer. Så
Denne her, hvis du skal sætte lidt kulør på tilværelsen, og måske skal du ud til en julefrokost, og du har ikke en ny kjole, så du skal bare lige pifte noget af det op, du har allerede. Så den her er altså virkelig, virkelig fin. Den er chic og cool. Og når du så skal ud, så får du også det her fine lille luksusparfumesæt fra Teki Nok Tai, som er et af de mærker, vi har sat på hylden i år, og som vi sprøjter ud. Vi er de eneste, der har det, og det er Evren, der står bag. Evren Teki Nok Tai, som mange måske vil kende for hendes kunstværker. Meget dyre kunstværker. Det er sådan neon og collager, og sådan virkelig, virkelig fint. Hun havde også i starten af det her årtusinde, havde hun den fineste undertøjsbutik i Silkegade i København, som alle shoppede undertøj i, fordi alt var så fint. Og nu har hun så lavet de her parfumer, som er en anden måde at lave kunst på, og de dufter så godt. Det er ligesom om, at hun er formået at gå tilbage til den måde, man lavede parfumer på, som virkelig holdt ikke i gamle dage, men før i tiden. Jeg har arbejdet for Givenchy i Paris, jeg har arbejdet for forskellige mærker, dengang man rigtig lavede parfumer, og ikke bare sprøjtede noget ud. Det her, det er de fineste dufte. Jeg elsker den, der hedder Fanny. Jeg tror, jeg har brugt den et lille år nu, fordi jeg har været heldig at få lov at prøve den undervejs. Ruby er virkelig groet på mig. Den dufter også helt fantastisk. Og så er der F6 Was 9. Jeg elsker navnet på den. Den er sådan lidt mere maskulin. Jeg har faktisk til tider brugt herredufte, fordi jeg synes, dameduftene blev så frugtige og sådan meget flyvske. Og så har jeg nogle gange valgt at bruge herredufte, og det ved jeg mange af jer også har gjort. Den er helt fantastisk. Men den er faktisk også fantastisk til mænd. Der er rigtig mange mænd, der kommer ind og køber denne her. Så hvis du har en mand i dit liv, så kunne det også være, at du skulle prøve at dele den. Jeg har givet den til min søn. Den dufter virkelig, virkelig godt. Så de her små dufte kan du tage på også, når du skal ud, enten i hverdagen, eller hvis du skal til julefrokost, eller noget andet festivitas, så er der i hvert fald til mange gange i dem også. Så jeg vil ønske dig rigtig god dag med din adventsgave for i dag, og så glæder jeg mig til at se jer igen om en uge.